kærlighed er bevidsthed, bevidsthed er kærlighed, er hvad man kunne kalde et moderne mantra. Og vi kender mantraerne fra religiøse sammenhænge, og de hjælper en til at blive centreret, mærke sig selv, blive hjemme i sig selv, løfte perspektivet, komme i kontakt med hjertet, komme i kontakt med Gud, hvad man nu end tror på. Og de religiøse mantraer er stadigvæk virksomme og brugbare, og vi kan bruge dem i dag med et stort udbytte, men vi kan også godt trække nogle nye mantraer ind. Og der har jeg så lavet nogen, og kærlighed er bevidsthed, bevidsthed er kærlighed er et af dem. Og øh, for mange mennesker lyder det paradoxalt, fordi de tænker, at kærlighed og bevidsthed er modsætninger. Og her sidder jeg og siger, at de to ting hænger sammen og i virkeligheden kan styrke hinanden. Og øh, for mange mennesker er kærlighed noget, som har med varme følelser at gøre. Masser af varme følelser og omsorg for andre mennesker. Og bevidsthed er noget, som er mere køligt eller nøgtont eller analyserende. Og hvordan kan de to ting hænge sammen? Jeg tænker, at kærlighed øh, godt kan løftes til en højere forståelse. For mig at se hænger kærlighed sammen med det spirituelle, og det ser vi i et udtryk som næste kærlighed. Og kærlighed og bevidsthed. Bevidsthed og kærlighed er på en måde beslægtet med begrebet næste kærlighed, fordi det løfter kærligheden til et højere niveau. hvis kærligheden er meget bundet op på emotioner og hvad jeg føler for dig i dag, og hvad du føler for mig, og hvad vi lige synes om hinanden, og hvordan det i øvrigt går for tiden, så kan vi godt få en lidt slingrende kurs i vores relationer til andre mennesker. Og kærlighed opleves også tit som det at bakke den anden op ubetinget, trøste og hygge. Og jeg synes, vi skal tænke på, at kærlighed kan også handle om at lære det, det nødvendige. For eksempel er jeg sikker på, at mange små børn vil blive meget glade, hvis de om aftenen, når de havde fået nattøj på at børste tænder og gå nathistorie, så blev de puttet ind i sengen med bamsen og en lille pose slik, og så kunne de ligge der og hygge sig ind, til de faldt i søvn. Det ville de synes var dejligt, de ville føle, at de fik masser af kærlighed. Men det går jo ikke. Der er mere kærlighed i at lære barnet at børste tænder og spise sund mad. Så kærlighed kan også handle om at blive konfronteret med noget, vi ikke bryder os om. Blive konfronteret med et menneske, som har bevidsthed om, hvad der rører sig i os, og som samtidig ser på os med kærlighed. Og det er jo det, vi kunne have i vores nære relationer, også i forhold til vores partner, men i forhold til hvem som helst. Fordi det kan jo godt være, at ens partner jævnligt kommer hjem og brokker sig over et eller andet uh, sammen, tilbagevendende sammenstød med kollegerne, og så bakker man op, som man plejer, og det er også for dårligt, og du skal heller ikke finde dig i. Men i virkeligheden var det måske bedre at finde ud af, jamen er der noget, du skal lære? Og det kan man godt gøre med masser af kærlig omsorg for den anden person, så tag nogle konfrontationer. Hvis vi ikke giver hinanden konfrontationer, så kan vi måske komme i den situation, at vi oplever, at vi elsker et andet menneske, men det fungerer bare ikke særlig godt sammen. Og det kan man se en del parforhold, men man kan jo faktisk også se det mellem søskende, voksne søskende eller mellem voksne børn og forældre. Man elsker sine forældre, man kan bare ikke holde ud at være sammen med dem, eller sin søster, eller hvad det nu måtte være. Og det er fordi kærligheden for mig at se ikke er godt tjent med at stå alene. Den er bedre tjent med og blive løftet til et højere niveau, som har med bevidsthed at gøre, hvor vi tillader os at have indsigt, i stedet for måske at prøve at vise os for andre mennesker som det, vi gerne vil være, og når vi kigger på andre, så se det, vi gerne vil se, og undlade at se det, vi frygter at se. Så er det måske bedre med, med kærlighed og bevidsthed, som jo også vil bringe os mere ind i nærvær og bringe os mere ind i nuet. Fordi mange mennesker vil gerne være i nuet, og hvad er det, det betyder? Jamen det betyder blandt andet at være til stede i det, som rent faktisk er, og ikke det, man ville ønske, det var, eller undlade at kigge på det, man frygter, det er. Så med kærlighed og bevidsthed, der forholder du dig til det, som er lige nu, og du forholder dig til andre mennesker og til dig selv med kærlighed og omsorg, uden at slukke for din vågenhed og din opmærksomhed og din bevidsthed om, hvad der rent faktisk rører sig. Man kan også øh, se alle, altså, pludselig en dag at min partner stukket af med sekretæren. Det kom som et chok. Ja, hvordan kunne det det? Vi elskede jo hinanden. Ja, det kan godt være, men vi havde i hvert fald ikke bevidsthed om, hvad der rørte sig i den anden. Så øh, havde vi nok taget en snak noget før. Det gik sådan. Hvis vi møder andre mennesker med kærlighed og bevidsthed, så kan vi sige, at vi møder dem med et åbent hjerte og et åbent sind. Og det er rart at blive mødt med. Når vi skal møde nogen, vi ikke kender, så, så tænker vi over, hvordan må det her spænder af, hvordan er den person. Hvis vi så møder et menneske, som har mange fordomme, eller bare mange meninger om, hvordan man er, og hvordan den her situation skal fungere, så er der allerede noget, der er låst. Hvis vi kan møde andre mennesker med åbent hjerte og åbent sind, så ser vi de muligheder, som er til stede i situationen, og så er vi øh, øh, allerede løftet af det perspektiv og kan være, som vi nu er og det, som er i situationen, kan få lov til at udfolde sig, sådan som det gerne selv vil. Mansrede øh, kan vi ikke bare bruge, når vi møder andre mennesker. Vi kan også bruge det, når vi er alene med os selv. Fordi mange mennesker har en, en eller anden negativ plade, der kører. Jeg dur ikke, jeg må ikke, jeg tør ikke, det går aldrig godt. Og den kan man så sidde i ensomme stunder og afspille igen og igen. Og det er der ikke nogen, der får noget godt ud af. Så man kunne måske prøve i stedet for at sidde lige så stille med sin værtrækning Og sige til sig selv, kærlighed er bevidsthed. Bevidsthed er kærlighed. For gør man det, så vil man komme ind i en behagelig, og nærværende kontakt med sig selv, og man løfter sit perspektiv og bliver bedre i stand til at møde de ting, man skal møde både inde i sig selv og ude i verden. Det er en meget stor hjælp. Du kan jo prøve det, hvis du vil.